Hej og velkommen til. I dag er det jo den 6. december, og i dag har jeg en øl med fra Brewdog. Det siger måske noget, for den 3. december havde jeg jo den med smag af skovbær. I dag har jeg så en med fra Brewdog igen, og det er en postmodern classic pale ale. Så en punk IPA. Den er faktisk ret spændt på. Den ligger på omkring 5,6%, så det er en forholdsvis stærk øl. Men lad os prøve den. Det er meget frugtig, må jeg sige. Den anden smagte jo skovbær, og det skulle være en mere klassisk ale. Så lad os prøve. Meget frugtig. Den smager faktisk smager godt, meget frugtig. Man kan godt smage den fra Beauty. Den minder faktisk lidt noget med skovbær. Den er bare lidt mere frugtig, den her. Men jeg synes, den er lidt mere bitter det sidste. Det er jo en øl fra Skotland. Ja. Men 5,6%. Så det er ikke en øl, du skal have mange af, kan man sige. Men altså som sagt, en øl fra Brewdog. Punk IPA Posten Classic Pale Ale. Med en rimelig frugtig smag. Ja. Men tak for i dag. Og husk at se afsnittet i morgen, der kommer med en ny øl. Hej hej.